Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lord The Christian, bringer en ny episode af de YouTubers showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. Hvis I ikke har set min forrige video, så kan I se den ved at klikke på cirklen lige her. I dag har vi Guldborg i studiet. Hvad skal vi lave i denne episode, Guldborg? En ægte Q&A. Ja, okay. Så hvad alle de Q&A's, du bedoggårds har lavet, de har bare været falske, eller hvad? Hvordan kan man fejle så mange gange? Jeg vil gerne have lov til at stille det første spørgsmål, Guldborg. Er det ikke noget med, at du har fået kæreste på? Og hvis ja, hvad år er hun så født? 19. januar 2015. Er det ikke lige tidligt nok? Er det ikke for kedeligt et spørgsmål til at svare på? Altså, okay. Hvis du siger det, så jo, så er det nok. Jeg går ud fra, den bamse bag ved dig, den er til barn. Jeg mener, kæresten så. Prøv at se min bamse, han er med til at bevogte lejligheden. I mellemtiden, vi har stået og snakket, Guldborg, så har nogle fans skrevet nogle spørgsmål ind til mig, som du skal besvare. Og for at være helt ærlig, så har jeg ikke lyst til at spørge, men hvordan lyder det, når dig og din kæreste har sex? Ja. Og det bliver heller ikke bedre med det næste spørgsmål. Hvordan lyder din kæreste, når I har sex? Der er kommet flere spørgsmål, og nej. Hvordan ser jeres drømmebarn ud? Lidt en blanding, tror jeg. Lidt en blanding af hvad? Lort. Lort? Og tør jeg spørge, hvad mere? Molle. Moller? Ja, okay. Moller er også en del af det næste spørgsmål. Er han din bedste ven? Nej. Ja, fordi det er jo selvfølgelig mig. Det er han ikke. Men lort er min bedste ven. Åh, wow. Kan du ikke lige genoverveje, at jeg er en af dine bedste venner? Nej. Nå, okay. Det sidste spørgsmål lyder på, hvorfor hader du chili? Prøv at spise en chili, så ved du, hvorfor jeg hader chili. Okay, så du har simpelthen lukket mig til at tage noget, du engang selv kunne lide. Tag en chili her. Det der, det er verdens stærkeste chili. Hvad? Det har du ikke gjort imod. Tak, Guldborg. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at den gav godt grin. Og hvis I gerne vil have flere episoder, så må I meget gerne smide videoen et like. Derudover, så må I også meget gerne følge mig på de sociale medier, der står angivet nede i beskrivelsen og her i outroen. Ellers er der ikke andet end at sige tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i min næste video.